What took thee? What did it first this time? What? Oh, they were God. They were God. Someone got me for me a little. Oh, God. Så er der bide. Her der er træk på. Hvor dygtig. Hvad skal vi lige prøve igen så? Kan du ikke få en dag med nu bare? Jeg prøver lige at få en til så jeg stand igen. Kommer du kan nu? Ja. Ja. Hvor dygtig. Jeg fik jeg en del af kroppen, for det var jeg for nære. Åh, oh, hey. Så slapper vi der. Åh, oh, hey.